Skridtbåndet, det er for eksempel effektivt til genoptræning, hvor det er et jævnt underlag, den kommer til at gå på. Man kan selv styre programmerne, der er mange forskellige programmer, også når den må gå op ad bakke, så den får styrket sin overlinje og bagpart. Og så kan du styre tempoet, så an på, hvordan hesten den går og hvad den må. Den kan også være et rigtig godt supplement til dens træning. Og så forbedrer det lydudretning, styrker hestens balance.